Hvilken genoptræningsform er den bedste? Hvilke øvelser skal jeg vælge? Der findes mange holdninger til, hvad der er det bedste. Det kan virke uoverskueligt at holde en fra at komme i gang. Men er det overhovedet så vigtigt, hvilken genoptræningsform man bruger? Det får du svar på i denne video, og du lærer desuden, hvad mange genoptræningsformer har til fælles. Studier viser, at genoptræning er effektiv for en lang række smerteproblematikker. For kroniske smerter peger en lang række studier på, at der er ingen forskel på, hvilken genoptræningsform man bruger. Et stort studie undersøgte effekten af forskellige træningsprogrammer på folk med kroniske knæsmerter. De 112 deltagere blev inddelt i tre grupper og trænet i 6 uger. Gruppe 1 lavede hofteøvelser, gruppe 2 lavede knæøvelser, og gruppe 3 fik at vide, at de skulle holde sig aktive. Man måtte selv bestemme, hvad de ville træne. De fik altså ingen vejledning i nogen specifik træning. Derudover fik alle grupperne vejledning i, hvordan de selv kunne håndtere deres symptomer. Alle tre grupper fik det bedre. Det interessante er dog, at der ikke er forskel mellem grupperne ved 3 måneder og et år målt på funktionsniveau og smerte. Flere studier viser lignende resultater. Specifikke øvelser for skulderleddet eller øvelser for skulderbladet virker lige godt på skuldersmerter. Yoga, qigong eller specifikke styrketræningsøvelser for nakken har samme effekt på smerter ved pisksmæld. Og et gangprogram virker lige så godt mod rygsmerter som specifik træning af mave og rygmuskulaturen. For kroniske smerter i ryggen konkluderede et stort studie ligeledes, at man på nuværende tidspunkt ikke kan pege på en genoptræningsform, der er bedre end andre. Derfor bør genoptræning tilpasses ens egne behov, lyst og niveau. Det ser altså ud til, at man kan bruge mange forskellige træningsformer til ens genoptræning. Det er super nyheder for dig med smerter. Da du ikke længere behøver at slæbe dig igennem en genoptræning, du synes er kedelig, men i stedet kan finde en aktivitetsform, du synes om, og gradvist lave mere af den. Mange genoptræningsformer bygger på at gradvist udfordre kroppen med mere og mere belastning, hvilket gør, at kroppen over tid øger dens kapacitet. Mange er dog bange for eksempelvis at belaste deres ryg, fordi de tænker, at den er svag. Men hvad gør vi for at få stærkere muskler? Det gør vi selvfølgelig ved at belaste. Hvad skal man gøre for at få stærkere knogler? Her skal vi også belaste. Så hvad tænker du, du skal gøre, når du skal have en stærkere ryg? Lige præcis, du skal belaste dem. Udsættes kroppen for mere belastning, end den er vant til, vil kroppen prøve at tilpasse sig den nye belastning. Gør man dette i små bidder, har kroppen mulighed for langsomt at øge dens kapacitet. Øger man belastning for hurtigt, øges risikoen for smerter og skade. Omvendt udsætter man kroppen for mindre belastning end normalt, vil kroppen over tid tilpasse sig og gøre kapaciteten mindre. Selvom folk er smarte og gradvist øger deres belastning eller holder den statisk, kan de alligevel godt opleve smerte. Årsagen er, at kroppens kapacitet falder, som kan skyldes dårlig søvn, for meget stress, mangelfuld kost og sygdom, da disse sænker kroppens evne til at restituere mellem træning eller aktivitet. Øger man gradvist sin belastning, vil kroppen altså øge dens kapacitet, og man kan blot stoppe med at øge, når man når ens ønskede niveau. Er man tålmodig med sin træning, kan man i sidste ende få sin krop til de mest fantastiske ting, også selvom man har fået at vide, at den er bygget skævt eller man bevæger sig forkert. Klassisk genoptræning har ofte båret præg af nogle meget specifikke øvelser til den smerteramte kropsdel. Det kan for eksempel være elastikøvelser for skuldersmerter. For mange kan det dog være kedeligt, men den gode nyhed er, at det behøver ikke at være sådan. Du kan bruge mange aktiviteter som genoptræning, herunder elastikøvelser, men du behøver ikke. Virker det ikke underligt, hvis der er øvelser, der kun kan bruges til genoptræning, og andre, der kun kan bruges til styrketræning? Mange kan blive afholdt fra at lave øvelser som back squat, dødløft og bænkpres, fordi de jo er styrketræningsøvelser og ikke genoptræningsøvelser. Kan kroppen mærke, om det er havearbejde, den bruger som aktivitet eller holdtræning? Nej vel. Så længe du bare tilpasser aktiviteten til dit niveau, så kan du bruge mange aktiviteter som genoptræning. Hvad du skal genoptræne, kommer altså i høj grad an på, hvad du har lyst til, men også hvad du vil være god til. Vi ved, at kroppen bliver specifikt god til det, vi øver. Det kalder man SAD-princippet, som står for Specific Adaptations to Imposed Demands. På dansk, specifikke adaptationer til pålagte krav. På jysk, vi bliver bedre til det, vi øver. Jo mere specifikt mål man har, som for eksempel at kunne løbe, jo mere oplagt er det at bruge selve aktiviteten, man ønsker at komme tilbage til, som sin genoptræning. Lad os sige, at du gerne vil løbe 5 km, men det gør allerede ondt efter 2. Her kan du bare starte med 1 km og gradvist løbe længere og længere. Det kan også være, at det gør ondt at støvsuge hele huset. Men her kan du blot starte med 5 minutter,
og så gradvist bytte op til 8, 10 og 12, indtil du kan støvsuge hele huset igen. Kan du slet ikke løbe, bare det mindste, kan du lave øvelser som squats eller hopøvelser, da disse minder meget om løb. Her kan du gradvist øge mængden og intensiteten af disse øvelser, indtil du igen er klar til at løbe. Vi anbefaler dig, at du logger din træning og måske laver en plan, så du hver uge kan følge med din udvikling og holde et overblik, så du ikke kommer til at lave for meget. Må det godt gøre ondt, når jeg træner? Godt spørgsmål. Ja, det må det faktisk gerne. Har du kroniske smerter, viser flere studier, at man gerne må træne med smerter. Med udgangspunkt i forskningen anbefaler vi, at du kan træne til dine smerter er på en 5'er på en 0-10 skala. Og at du har fornemmelsen af, at dine smerter falder til normal niveauet efter 24 timer. Fire ting, du skal tage med dig fra den her video. 1. Det er langt vigtigere, at du laver genoptræning, end præcis hvad du laver. 2. Øger du gradvis belastningen, kan din krop tilpasse sig de mest fantastiske ting. 3. Laver du mindre, end du plejer, vil kroppens kapacitet falde. 4. Det må gerne gøre ondt, når du træner, så længe dit funktionsniveau stiger eller din smerte falder. Tak fordi du så med. Husk at abonnere på vores kanal. Er der noget, du gerne vil vide mere om, så smid en kommentar herunder. Og så ses vi i næste video.